Mit navn er Aske Sønderby Knudsen, og jeg er founder og CEO af Edgemode. I Edgemode laver vi læringsspil som ingen andre. Jeg har i hvert fald snakket om det i 3 år, og jeg har endnu ikke fundet nogen, der gør det samme som vi gør. Vores første spil er Robot Laser Tag. Det er et skydespil, hvor børnene spiller mod hinanden. Og det, der så er interessant her, det er, at den her robot, når den løber tør for strøm, så skal den over i værkstedet. Og i værkstedet, der kan du så, mens den lader op, løse nogle opgaver i matematik eller dansk, eller det er sådan set ligegyldigt. Og hvis du kun gider at lave 3 opgaver, så er det okay, så får du lov til at komme tilbage i spillet og spille mod dine venner. Men du har ikke penge til at købe et godt våben, så du render rundt med en lille fesen pistol og får tæv af dine venner. Det kan være næste gang, du gider at gøre en større indsats i læring, for så at have en fordel i spillet, i kampen, i konkurrencen med dine venner. Det er så træningsdelen af det, og det er der mange, der gør. Vi gør det måske bedre. Men det, der også er interessant, det er, at vi vil gerne have læreren ind i den her situation. Hvis du har den her lektiecafé, hvor ungerne så spiller mod hinanden, nærmest som en computercafé, så har du læreren, der sidder for enden med sin telefon eller tablet, og har det her piece of gold, som jeg kalder den, hvor læreren kan se alt, hvad der foregår. Hvem sidder og lærer hvad? Er det for nemt? Er det for svært? Skal de tage noget andet? Og endnu mere, så kan læreren også gå hen til Anders, der sidder og har lige øvet en masse tyske gloser og prøver at få styr på det, og så kan læreren gå hen og sige, hey Anders, nu skal vi lige snakke på tysk, nu skal du lige prøve at bestille en hovedret hos mig. Og på den måde kan læreren tvinge eleven til også at anvende den her faktaviden. Og når så læreren er tilfreds med det og siger, hey Anders, det var et fedt svar, det var et godt forsøg, så kan læreren sige, her, værsgo, 500 kroner til at købe ind for i spillet. Så vi giver læreren en mulighed for at træde ind i den her leg, den her læringssituation, og gøre det læreren er god til, som er at undervise.